starte med at sige tak til Mette for en god beretning. Jeg synes dog, vi hurtigt fik sprunget over det nye forslag om besparelser på SU'en. SU'en blev indført med bred enighed i Folketinget om, for at de unge ikke skulle, de skulle fravælge uddannelse, for at det var for økonomiske årsager. Og det ikke skulle nødvendigt at overarbejde eller arbejde en masse ved siden af studiet. Venstre har siden da skiftet holdning. Konsekvensen vil være mere studiegæld, mindre tid til at fordybe sig. En færdiguddannet skal bruge de første mange år på at betale studiegæld tilbage. I stedet for at bidrage til samfundsøkonomien ved at købe hus, bil og få børn. Det vil starte en ond cirkel, hvor forsinkelsen på børn vil betyde, at de nedslidte må arbejde endnu længere på arbejdsmarkedet. Alt det der er bare for, at dem, der har mest, kan få endnu mere. Det vil tage mig blot 4-5 år at betale hele min uddannelse tilbage. Jeg er lykkelig og taknemmelig for min uddannelse, jeg er i gang med, og SU'en, som sikrer mig, at jeg ikke skal arbejde 20 timer ved siden af. Og i stedet så kan jeg bruge tiden på at gøre mig dygtigere og klogere. Jeg glæder mig til at betale den tilbage, og jeg glæder mig til at give andre samme mulighed, som jeg fik. Så kære Lars Løkke Rasmussen, jeg er ked af, at Venstre ser mig som en økonomisk byrde. Jeg er glad for, at Socialdemokratiet i stedet ser mig som en investering i fremtiden. Tak for ordet.